Hej så, og velkommen til den her video, hvor jeg vil lave tre forskellige slags pandekager. Den ene udgave, det bliver sådan nogle tynde pandekager med chokolade i. Og så bliver der en lidt mere sådan amerikanske pandekager med bær i. Og til sidst en lidt sundere udgave af pandekager, nemlig bananpandekager. De første pandekager, jeg går i gang med, det bliver de her tynde chokoladepandekager. Og til dem, der skal jeg bruge kakao, smør, mel, sukker, æg og mælk. En eller anden slags mælk. Jeg bruger bare havremælk, men man kan bruge lige præcis den slags, men nu har jeg allerbedst selv kan lide. Det første, jeg gør, det er bare lige at smelte smøren i mikrobølgeovnen. Jeg kommer 2,5 dl mel i en skål. Og så skal jeg bruge 2 spiseskefulde sukker. Og 2 spiseskefulde kakaopulver, som er ligesom det, der gør dem mørke og får den her chokoladesmag. Sådan. Og så starter jeg egentlig bare lige med at piste her sammen. Når vi skal tørre ingredienser sammen her, så tilføjer jeg egentlig bare resten, som er smør, som jeg lige har smeltet. Og 2 æg. Uden nogle skaller. Sådan der. Og 3 dl mælk. Sådan. Og så skal det egentlig bare piske sammen. Indtil der ikke er nogen klumper i. Nu er dejen sådan set fint pisket sammen, så jeg tror bare lige, at jeg begynder at varme panden op. Og den pande, jeg bruger, det hedder faktisk en pandekagepande, men det behøver man altså ikke bruge. Det skal bare helst være sådan en med, hvad hedder sådan noget, slip lidt-agtig overflade, så er det meget nemmere at lave. Nu tror jeg sådan, at panden er varm nok, så jeg vil lige prøve at lave den første pandekage. Men der er jo et eller andet med den første pandekage, man altid laver. Den går tit galt, så vi må se, om den også gør. En af grundene til, at det er den første pandekage, tit går galt, det er faktisk, hvis man ikke har varmet panden ordentligt op, inden man bager den første. Så jeg håber, den er varm nok, men jeg ved det godt nok ikke. Så hvis den er klar til at blive vendt. Nu tror jeg egentlig, den er ved at være klar, særligt på den anden side. Ja, må den ikke. Så. Jeg steger dem faktisk uden noget smør på panden, fordi at der er ligesom smør i dejen. Og så synes jeg, det er meget nemmere at sådan fordele dejen rundt, når der ikke er smør på panden. Fordi så glider dejen ud, og det bliver ikke sådan en rund pandekage. Eller det er i hvert fald ikke så nemt at få den lige så flot. Selvom den første pandekage blev fin nok, så synes jeg næsten, at det er en tradition, at man skal smage på den første pandekage. Så det må jeg hellere. Mega lækkert. Og det smarte er, når man selv laver det med sådan en kakao, så kan man jo selv bestemme, sådan, hvor meget det skal smage af kakao eller chokolade. Så hvis nu man godt kan lide, at det smager lidt mørk chokolade, så kan man bare tilføje lidt mere kakaopulver, eller hvis det skal smage lidt mindre af chokolade, kan man jo bruge lidt mindre. Man kan også sagtens smelte noget rigtig chokolade og komme det i dejen. Det vil også være mega lækkert. Nu har jeg bare lige brugt kakaopulver i dag. Jeg synes allerede, at nummer 2 bliver bedre. Og hvis nu man bare har lyst til at lave helt klassiske pandekager, så kan man jo bare lade være med at putte kakaopulver i. Og så bliver det bare helt normale, flade, tynde, danske pandekager. Så er den sidste pandekage sådan set færdig. Så det var den første udgave af pandekager. Det var pandekager med kakao og eventuelt chokolade, hvis man har lyst til at komme det i. Dem kunne man jo for eksempel toppe med lidt hakket chokolade, eller servere dem med is, eller frisk frugt, eller et eller andet. Der er mange muligheder. Nå, den næste udgave af pandekager, det bliver amerikanske pandekager med hindbær i. Det er jo egentlig bare en udgave af blåbærpandekager, hvor jeg bruger hindbær i stedet for blåbær. Men det var bare for at vise, at man ligesom også kan putte alle mulige forskellige ting i sin pandekager. Man kunne bruge enten hindbær eller blåbær eller noget andet frisk frugt. Man kunne skære æbler i tæren eller nogle andre frugter i tæren og komme i. Fordi der er virkelig mange muligheder, når man bærer pandekager. Så det er bare at være kreativ og prøve sig frem. Men tilbage sådan til den her opskrift, der skal jeg bruge vaniljesukker, bagepulver, mælk, sukker, mel og æg. Og lidt smør også. Jeg kommer 2 dl mel i skålen her. Skal bruge 1 spiseskefuld sukker. Og 1 teske vaniljesukker.
og 1 teske bagepulver. Forskellen på de her pandekager og de andre før, det er jo ligesom også det her, det skal blive sådan nogle tykke pandekager, og derfor kommer der bagepulver i, så de sådan kan hæve op. Så det er ikke meningen, at de skal blive helt så tynde som de andre. Så pisker jeg bare lige de tørre ingredienser sammen her igen. Når de pisker sammen, så tilsætter jeg egentlig bare mælken, smøren og ægene. Og det bliver 2 dl mælk. Sådan der. Så 1 spiseskefuld smeltet smør. Og 2 æg. Sådan der. Så skal det piske sammen. Og når man laver pandekagedej, så er det faktisk meningen, at man bare lige skal piske det sammen. Det er ikke meningen, at man skal stå og sådan ælte det. Når den er pisket sammen, så tænder jeg egentlig bare lige panden. Og tilføjer hindbærne. Og det er så her, hvor man også bare kan tilføje blåbær eller nogle andre bær. Eller noget andet frugt. Og man kan både bruge frosne og friske, alt efter hvad man lige har. Jeg bruger frosne hindbær. Så er panden varm. Og så kan man jo enten lave sådan nogle mellemstore pandekager, eller sådan nogle lidt helt små pandekager. Jeg laver... hvad skal jeg lave? Mellemstørrelse pandekager, tror jeg. Sådan. Og når man laver pandekager, så er det faktisk meningen, at man ikke kommer sådan mega meget sukker i. Så de er jo ikke vildt søde, når man spiser dem. Men hvis man kommer meget sukker i dejen, så brænder de meget nemt på. Og man kan godt gøre det svært for sig selv at komme lidt ekstra sukker i. Men så vil jeg altså hellere komme noget sirup over til sidst. Så. Og der er den første færdig. Wow, den er varm. Jeg vil sige, sådan, de amerikanske pandekager her er bedst til stege ved sådan nogenlunde middelvarme, hvor de tynde pandekager, der må panden godt være lidt varmere. Og hvis man skal have lidt hjælp til at se, sådan, hvornår pandekagen er klar til at blive vendt, så kan man se, når der begynder at komme sådan bobler i overfladen af dejen her, så skal man egentlig vende pandekagen. Så det må jeg hellere gøre. Og så skulle den gerne se sådan her ud på den anden side. Så er den sidste pandekage færdig. Så kunne man for eksempel servere de her pandekager med nogle friske bær og noget ahornsirup eller noget andet sirup, hvad nogen godt kan lide. I dag der serverer jeg den med noget hindbærkompot, fordi at det havde jeg lige, og det synes jeg var meget lækkert til de her hindbærpandekager. Lige lidt myntebladspynt. Så er det blevet tid til den allersidste slags pandekager, som er bananpandekager eller en lidt sundere og mere hverdagsagtig udgave af pandekager. Som er noget af det, jeg faktisk tit laver til morgenmad, eller når jeg bare lige har lyst til et lille sødt mellemmåltid. Og til den, der skal man bruge en meget moden banan, så det her er faktisk et super dårligt eksempel, fordi at, man skal slet ikke bruge en så umoden banan som den her. Den skal gerne have en masse brune pletter og være blevet rigtig sød, så bliver pandekagerne jo også sødere. Men i dag, der kommer jeg altså bare til at lave den med den her, fordi at, jeg har altså ikke lige andet. Så det er et dårligt eksempel på, hvordan man skal lave den. Man kan også godt gøre det med sådan en her banan. Det er bare fordi, at sådan, det søde i bananen er jo ikke lige så sødt, når den ikke er lige så moden. Så jeg vil helt klart anbefale en meget moden banan. Jeg brækker bare lidt banan i stykker her. Udover bananen, så skal jeg bruge noget mel af en slags. Jeg bruger noget groft mel, gramsmel. Man kan også bruge blandet havregryn eller helt normal mel eller en eller anden slags grov mel. Det er ikke så vigtigt faktisk, hvad for noget man bruger. Så skal jeg bruge lidt bagepulver og et æg. Og så et par ekstra ting, som man ikke behøver, men jeg synes er meget lækkert i pandekagerne. Det er lidt stødt kanel og lidt stødt kardemomme. Man kan også bare bruge en af delene. Det her det er sådan den allernemmeste måde at lave det på, synes jeg. Man kan finde en blender frem og altså, først til at blende noget havregrynsmel og blende bananerne og sådan noget. Men det her det er altså bare den allernemmeste og simpleste måde at gøre på, som ikke kræver alt muligt opvask og sådan. Så jeg moser bare bananen her med en gaffel. Og
Og når jeg så har most bananen her, så tilføjer jeg bare et æg. Og hvad der svarer til en lille deciliter mel. Sådan måske 3/4 deciliter mel. Det bliver bare lige på øjemål her. Sådan der. Og en halv teske bagepulver. En knivspids til en halv teske fuld kanel og kardemomme. Det er jo lidt en smagssag, hvor meget det skal smage det. Og så rører jeg det egentlig bare lige sammen med gaflen. Så er pandekagedejen egentlig færdig. Jeg tænder bare panden og får bagt de sidste pandekager. Den her gang tror jeg, jeg vil lave sådan nogle små pandekager. Kan man bare lige fordele lidt her med gaflen eller en ske måske. Når man kan se, at der kommer en del bobler sådan også helt ind i midten af pandekagen, så er den klar til at blive vendt. Så, færdig. Og det er lidt nemmere lige at skrabe det sidste ud med en ske, så det bruger jeg lige i stedet for gaflen. Og noget af det, jeg synes, der er allerlækkerst at servere oven på de her bananpandekager, det er faktisk peanut butter og chokolade. Så jeg vil lige hakke en smule chokolade, jeg kan komme på toppen. Og så er det godt at komme på, mens pandekagerne stadig er meget varme, så chokoladen smelter. Nu tror jeg, at jeg synes, det er færdig her. Skal vi se? Jo. Sådan. Så på med den hakkede chokolade. Og lidt peanut butter også. Og hvis man har lyst til at lige toppe med en ekstra ting, så synes jeg også, det er virkelig lækkert med kakaonips ovenpå. Så er den sådan set færdig. Det er sådan nok den form for pandekager, jeg laver allermest, fordi det er sådan meget en hverdagsudgave af pandekager, som er virkelig nemt at lave og smager virkelig godt. Nå, det var sådan set de tre slags pandekager, jeg vil vise, hvordan jeg lavede i dag. Så jeg håber, at I har fået lidt inspiration, både til, hvor mange forskellige måder, der er at lave pandekager på, og at man bare kan være kreativ og bruge de ting, man synes, der kunne være sjove at smage i eller på en pandekage. Men også, at man kan lave sådan en lidt mere hverdagsagtig og lidt sundere udgave af pandekager, som jeg selv tit laver til morgenmad. Ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi at I har set med. Og så håber jeg selvfølgelig, at I selv kommer i køkkenet og får bakket en masse pandekager. Hej hej!